Velkommen tilbage til Danmarksmesterskabet 2025. Nu skal vi simpelthen til seniorfinalen. Mit navn er stadigvæk Jesper Kunz, og jeg er stadigvæk sammen med Michelle KT. Og vi skal simpelthen i gang her med den allerførste boulder. Og vi starter med at få Maj-Britt Blankholm her fra Aarhus Klatreklub. En gammel kending. Vi har ikke set hende i mange år. Så kending, ikke? Nej, kending. Ja. Super. Sorry. Nej. Ved du hvad? Hun har aldrig gjort mig noget, så det kan da selvfølgelig godt være, at der er nogle andre derude, der tænker noget andet. Men i det her tilfælde, bare det er lang tid siden, vi har set. Yeah. Men altså, hun er da på vej på en god start allerede her. Første go, første zone, så skal hun op, pause og videre. Men så er der selvfølgelig nogle lidt nyere, ikke også? Men det er der selvfølgelig også på kvindesiden. Men simpelthen fordi vi har en ekstra kvinde i finalen, så har vi Maj-Britt, der får lov til at klatre alene. Der er der ikke blevet bygget sådan sindssygt meget om for kvinderne. Det er meget det samme, hvor der lige er blevet, altså for uge 17 og uge 19, hvor der bare lige er blevet rykket lidt på nogle greb og gjort det. Altså, vi så uge 17 og uge 19 pigerne klatre, hvor at herrerne, de skal faktisk lave samme slæb, bare med væsentligt færre greb. Ja, det må man sige. Det er blevet skrabet. Kom, Maj-Britt. Kom nu, Maj-Britt. Ja. Og jeg tror, det bliver sværere at holde toppen. Topgrebet er blevet drejet en lille smule, og sammen med foden, så selve landingen er lidt mere behagelig i toppen. Ja. Men Maj-Britt endnu en gang fint igennem bunden her. Kom så skal der trædes til. Ja, for ikke helt. Til endnu et go. En top vil virkelig være vigtig, men altså en zone på første forsøg, det er godt nok heller ikke at kimse af. Bestemt ikke. Kom nu, jeg ved jo fra de sidste runder, hvor meget altså forsøg på zone, forsøg på top, og har stor betydning. Ja. Det så ellers pænt ud. Og lad os selv med over til venstre og Mikkel over til højre. Men nu kan vi jo så se det der med, at vi siger, at det er en noget skrabet udgave her. Herrerne, de skal klatre på. Der er ikke en skid, for at helt ærligt, på den der væg her. I konkurrence. Han er for mig mere, altså har altid mere været en udendørsklatrer. Jeg var faktisk ikke klar over, at han gik ind i konkurrence. Og jeg ved heller ikke, om baggrunden er, at det er bare fedt, eller om han sådan vil prøve at satse på noget konkurrence. Ja. Jeg synes, det er genialt. Ja, og altså, han kunne da godt være, en følelse hjemme her på noget slap, hvor der bare ikke er nogen greb. Altså, han har i hvert fald noget teknik. Han rutebygger jo også selv. Så han får også meget med hvordan skal jeg gå ind til et problem. Så han har nogle fordele. Ja. Og jeg kunne godt se ham top den her. Men altså, lad os da håbe, at Mikkel han laver lidt fremskridt indtil videre. At det primært zonen, når vi siger, at de skal klatre de samme problemer, at det bare kommer til at være en masse senior kvinder, der bare stormer derudad. Nej. Altså, det er jo... Der er jo stadig ting, der er nogle tweaks, der kan tilpasses målgruppen, og det er altid justeret efter, hvad man har set i kvalden. Det er sat på spidsen. Sådan. Så er vi i gang. Kom så, Simma. Det man oftest bliver lidt overrasket over, når man går ind og tweaker. Altså nogle gange er det seriøst bare lige at dreje et greb. En my. Ikke særlig meget, og det kan gøre forskellen på, om et problem så bliver fedt og muligt, eller om, ja, det er noget lort. Ja. Altså sådan en runde til kvinderne. Bare fordi, altså lidt overordnet set, så er kvinderne ikke lige så fysisk stærke som selv de yngre drenge. Ja. Det er nogle gode skud, men igen, der mangler et eller andet enten stop, eller at hun... 35 sekunder nu, og begge to kæmper stadigvæk for sådan rigtig at få lukket det her. Mikkel har altså godt styr på bare step-up'et, men så ligesom komme videre derfra. Starten er nem, ja. Tungen ud af munden, hvor man ved, at man er koncentreret. Frustrationen. Man har bare ikke meget, der går alene ind til væggen. Han hopper på igen. Det tror jeg er meget optimistisk, men igen, fedt at se, at folk de bare skal lige prøve det sidste.
Magnus lige er kommet hjem. Nej, sorry, Vilas der på. Nå, det var... Ja. Det var håret, der vi... Ja, jeg blev altså... tænke på Magnus. Hvad skulle du til at sige om... Ja, jeg vil sige, altså, man kan også godt... Men jeg vil bare sige, at Primula er jo en... hun er en, man har set før. Hun er garvet i konkurrencer. Og garvet i den her bevægelse tydeligvis også. Fik fint styr på den, men... En af dem, der har gjort det med lidt mindre fart, end vi har set mange andre gøre. Det er rigtigt, ja. Men altså, jeg tænker, det her step-up her, det burde hun have styr på. Kom så, Primula. Ja, skubber sig ud fra bækken. Hun formår ligesom at stoppe momentet, inden hun kan få trådt op. Rigtig fint forsøg her ellers. Ja, især på det her balance. Det er vitterligt en... Både at gå for bevægelsen. Altså, der skulle have en vis selvsikkerhed. Men samtidig også formå at holde balancen. Så, fordi du skal ikke meget bare væggen. Så slapper den her væg heller ikke. I hvert fald, altså, grebene er også blevet mindre, så fra det tidligere problem, vi var på. Ej, det ved jeg ikke egentlig. Du gør næsten crimp, det er jo reglen. Hvis du kan crimp foden. Ja. Vi har Primula igen på et forsøg her. Ui. Det kunne være en god redning. Ui, meget med. Rigtig fint forsøg. Man kan godt se, at han går ligesom efter kanten eller skulle gribe noget, og jeg er ikke sikker på, at det er vejen frem på den her. Ej, var hun tæt på. Nå, har hun et skud mere? Hun prøver i hvert fald. Ja, men altså de sidste år har han jo fokuseret en del på konkurrence. Og han er en af dem i Danmark, som... Altså, han har selv sagt det. Han klatrer 6 dage om ugen og tænker på klatring hele tiden. Ja. Han arbejder også inden for klatring. Ja. Hos Climb Along, ikke? Ja. Eller Climb Lab. Climb Lab, ja. Rettere sagt. Det er også svært. De starter jo med det samme. Men jeg synes faktisk, det er fedt, at han... Ja. Virkelig dygtig klatrer også bare i analyse. Og så samtidig åndssvagt stærk. Men... Katrine ser til gengæld lidt forvirret ud over, hvad der sådan skal ske. Jeg tror egentlig, hun har styr på det. Altså, det ligner, at hun var i gang med det rigtige. Meget stabilt der. Meget komfortabelt det der. Nu skal vi bare lige have resten med. Og der er lige en pause for at tænke, hvad skal der ske? Så rigtig fint ud til gengæld. Ja, Thomas i gang her, og han kigger også mod venstre. Så det kan godt være, at det ikke er at træde, altså rent balance. Jo. Kom nu, Thomas. Så netop det her med at få trådt op. Kom så. Ej, Katrine så tæt på. Øj, hvor er det tæt på. Og det kunne være så fedt at se. Altså især nu, hvor vi har en, der er så tæt på her på slappen. Altså, det virker også kun til, at Katrine hun kommer tættere og tættere på, jo mere hun får klatret sig til bevægelserne. Jeg ved ikke, hvor mange af finalisterne her fik at vide, at de har siddet i isolation fra, var det 2:30. Og jeg ved, at nogen har måske været ude af huset, men stadig længe. Sådan der for Katrine. Simpelthen aftenens første top her. Man kan godt se, at hun har lavet de bevægelser før. Ja. Det blev kun bedre og bedre, jo flere forsøg hun gav på det.
Nu må jeg bare lige få Thomas med i hus. Jeg vil gerne se den her top for Thomas. Der er stor koncentration. Ja, men det er så flot. Jeg synes, det er fedt at se det her med, at... Ja, kom så. Bankeren skubber sig væk ved at... Ja, beslutter sig for en tur til. Ja. Altså, han var jo ret hurtig på at komme derud, så altså, jeg tænker da godt, han kan. Men det er simpelthen også... Jeg tror, at hans fodplacering, altså den måde, hans hæl, den vendte på, den var lidt anderledes. Men fedt også at se, at han prøver en ny... Ja. Han hopper simpelthen på igen. Okay, jamen hvorfor ikke da? Kom så, Thomas. Men altså... Nej, han kan godt mærke. Sådan, Frederik er godt fra start. Det må man sige. Så har han 3 minutter og 40 sekunder til at finde ud af, hvad resten den skal gå til. Hvordan man laver de her bevægelser her. Kom så. Ja, tak. Kan vi se Nyasha? Hun er på væggen og ser komfortabel ud indtil nu. Kom så, Nasha. En pæn forsøg til lige at skyde sig ind. Frederik på igen her. Ja, lige nu slår sig han med at få lavet det her fodskifte. Ja, det var pænt. Flot. Undskyld, du var ved at sige om starten. Ja, det får ham bare til at se dejligt nemt ud. Ja, der kan man se det her med, altså... Og så snart den der hofte, den par overroterer, altså en enkelt grad, så bliver man spillet af. Kom så, Nyasha. Begge to har fået zonen i deres første go, så det er altså ikke skidt overhovedet. Og Nyasha, hun vil også logge på førstepladsen, hvis ikke fordi Katrine lige havde fået en top. Men altså, man må sige, med over halvdelen af tiden tilbage, der ligger Nyasha altså også godt i feltet, fordi jeg er slet ikke i tvivl om, hun der også godt kunne få en top. Frederik, ligner en pressermand. Stor koncentration, det her med lige at... Kom nu. I blinde skulle finde sin fod, men han har ingen øjne på, hvor der. Hvor foden skal være. Det er smukt. Okay, så. Hvor det fedt. Jeg er vild med at se de første problemer. Og herrerne er lidt mere stille inde, men hvor man vitterligt kan mærke, altså hvor presset egentlig er, og de skal virkelig koncentrere sig og være i zonen for at bevæge sig godt på det her problem. Kvinderne får vi jo i gang på en rigtig showboulder. Der sker noget. Så skal det er virkelig også klassisk til World Cups. Altså det her med ind og så starte på et slap, hvor det bare sådan, okay, så ja. Vi har lige kørt os helt op og i opvarmningen, og så skal man helt ned i gear. Og enten der får man bare selvtilliden kørt helt i bund, eller helt i top. Ja, præcis. Nyasha. Men vi så også nogle gode skud fra Thomas. Det må man sige. Og vi har jo selvfølgelig stadigvæk 2 herrer, der skal ind og give deres skud. Altså vi har både Magnus Sierslev og Theis Elfenbein. Men Nyasha kan i hvert fald godt nå et skud til efter den her, hvis hun ikke får den nu. Oj! Det er tæt på. 20 sekunder kom nu, Nyasha. På med det samme igen. Ja. Det er fedt. Så se om fokus også. Ja, nej, fødderne ryger. Giver hun et skud til det? Gør hun? Lidt optimistisk. Kom nu. Det skal virkelig gå hurtigt, men fokus er der næsten ikke. Kom nu. Så kom så. Afsted. Nej. Også se forkert. Men det kan ske for selv det bedste. Vi snakkede om lige Magnus, at han stod så lige kommet hjem fra Japan. Og faktisk han har jetlag. Altså jetlag. Ja. Det er også en fed måde at komme til det, jeg tænker. Lige lidt jetlag. Det kan gå begge veje, ikke? Fordi enten så er forventningerne lidt nede, og så kan man præstere det bedre. Eller så arbejder det bare mod en. Ja. Man kunne jo håbe, at han på trods af jetlaggen har formået at sove lidt. Jeg ved ikke, hvor stor forskel er der på Japan og Danmark? Jeg har ikke taget rejsen endnu. Nej, altså jeg kan fortælle, at de er klokken er 5 om morgenen lige nu for dem. Ja, okay, så er der rimelig stor forskel. Ja, så jeg tænker, han sover nok indenfor lige nu. Eller hans indre ur sover, rettere sagt. Yes. Men altså nu ser man ikke godt kan præstere alligevel. Altså, han har jo været i Japan, han har klatret ting, der formodentlig er på det her niveau hele tiden. Fordi Japan er jo sygt sandbagged.
siger man jo. Så han er nok i god form. Liv kører også derudad med den her. Og Liv har haft en lidt hård tur hen til DM. Ja, altså hun har jo i noget tid her. Men genoptræningen går rigtig godt, så det, der faktisk driller hende mest nu, det er en poliskade. Ja. Ja, som hun måtte nok indrømme, at hun har haft lang tid nok og bare lidt ignoreret. Ja. Til det værre, altså, desværre. Hun er vel en klatrer. Og en, der ved det. Og hun er sindssygt stærk. Men hun har jo så ikke haft så mange muligheder for netop at træne de her koordinationsboulders. Jeg synes til gengæld, det er så fedt at se hende i finalen, på trods af, at hun er gået ind til den her konkurrence mere med en forventning om, at hun skal bare lige prøve at være i det igen. Ja. Jeg har også været bevidst om, at hun skulle holde lidt igen, for ikke bare at fuck chancerne for fremtidige konkurrencer mere op. Jamen, vi snakkede jo også om det lige inden vi startede den her, altså at det er meget sjældent, at en skade også er værd den konkurrence, man er til. Helt bestemt. Jeg har været, som træner, jeg har været afsted med flere atleter i dag, og desværre nogle af dem blev skadet, hvor jeg er også nødt til at sige til dem, jamen, vi trækker jo simpelthen stikket, fordi at dit fremtidige helbred er sgu vigtigere end en U17 eller U19 DM. Og altså, det forstår man godt, fordi man har det jo det samme til sin almindelige træning. Ja. Yeah. Men Liv heldigvis ikke så presset med... Nej, altså, men det har jeg også været meget imponeret over efter hendes knæoperation. Altså, hun har virkelig haft et rigtig fint forløb. Jeg har ikke fulgt hende fuldt ud, og jeg er godt klar over, at det har været hårdt i perioder. Fordi det er en større operation. Men når jeg ser hende på væggen, også i klubben, altså, hun er stærk, og hun virker ikke super bekymret, og det er fedt at se, at hun ikke umiddelbart er særlig begrænset. Og apropos campus. Helt bestemt, men jeg må ærligt indrømme, jeg kan ikke se, hvordan man gør det på den slap her, men altså, jeg vil gerne modbevise. Jeg vil rigtig gerne modbevise. Ja, men aftenens helt store favoritter, Theis og Katrine Salling. Begge to, der har været i feltet i så lang tid, og Katrine Salling har haft en rigtig, rigtig god sæson, og starter ud med en rigtig, rigtig god en her. Og man kan se, det betyder noget for hende. Det er altså også en god start. Nu må vi bare lige have Theis med. Og Theis har også haft en rigtig, rigtig god sæson her til Danmarksserien, både til Bison og til Aalborg. Altså virkelig domineret. Ja. Så skal vi også se, om det kunne afsluttes med en rigtig god DM. Og fint fra start også. Altså det er også det, altså især startbevægelsen, tror jeg, er en meget normal, alligevel lidt for hurtig på bevægelserne. Så det her med fodskiftet lige glipper, og han mister balancen, det er jo lidt ærgerligt. Ja. Forsøg lidt at smide væk, fordi det måske er sådan... Men ja. Theis har heller aldrig slået mig som værende en stor klatrer. Men han er også sådan en især... Eller han slår mig meget som en, som ikke er bange. Altså han prøver bare. Der er ikke sådan et eller andet, der lige stopper i, nej, det her kan ikke. Og det er jo en kæmpe forsøg. Ja. Bare at kunne gå all in. Jeg har faktisk ikke klatret så meget med ham, men jeg har altid, og det tror jeg har kæmpe værdi også i, når man er konkurrenceklatrer. Det er sjældent, at jeg ser ham virke mega presset. Jeg synes faktisk, at han er i hans klatring ser han ud som om, at han måske rusher det lidt. Godt ved, at det i hvert fald skal gå lidt hurtigt, og han har brug for det her. Men altså, jeg synes heller ikke, det ligner på ham, at han har travlt. Men der får han så bare ikke presset nok over. Nej. Og ellers får han overroteret 1 minut, eller 5 sekunder tilbage, rettere sagt. Så altså, der er ikke meget tid tilbage. Prøv en ny beta, men altså, med 10 sekunder tilbage, så er det måske ikke nu, det skal, der siger spar 2. Kom så, Marvind. Jeg synes jo, det er fedt at se, altså at
kvinder netop kommer på de her lidt overhæng med... Men netop derfor synes jeg, det er så vigtigt, at de bliver udfordret på det konkurrence. Ja. Også bare set på en international bane, altså så... Kvinder skal også have power for at klare sig godt på de internationale scener. Ja, altså nu nævnte vi jo tidligere, at Maj-Brit er jo en der har været i konkurrencegamet i lang tid, så lige været lidt ude af det. Så altså, hun er måske heller ikke så meget vant til de her lidt nyere og store greb, hvor der ikke er sådan rigtig noget tekstur i, så det skal hun jo også kæmpe med. Måske, men man ser det jo i de fleste klubber i dag. Men jeg synes, hun har vist os nogle gode skud og bevæger sig rigtig godt. Så kan man have et godt skud, men hvis man ikke har trænet specifikt noget power endurance, så ryger det meget juice. Det fik hun bedre sving på. Nej, det er rigtig fint. Nej. Men 30 sekunder. Sidste go. Ja. Yes. Stærk, Maj-Brit. Stadig energi. Rigtig, rigtig fint. Fodbeta igen den her gang. Rigtig, rigtig godt. Så falder desværre ikke. Ja, for jeg var sådan lidt nysgerrig, når jeg stod og læste på den. Jeg kunne se mange muligheder for, hvordan man kunne bevæge sig ind i det her. Men det er komme op på, til første greb her, han skal hoppe til, og så lande med fronten udad i hjørnet. Så man simpelthen sådan træder 180 grader hen. Fordi hvis du står med fronten udad, jeg skulle til at sige, det ligner ikke, at han kører på den beta. Nej. Så i den her position, der har rutebyggerne for dem stået med fronten udad, og dermed kunne skabe et større moment i den næste bevægelse her. Ja. For der er jo netop ikke det samme. Det havde været nok, hvis der havde været noget at gribe fat i. Ja. Så kunne man også stoppe over. Ja, det tror jeg også. Selma også her, der skyder på. Ja, man kan sikkert stoppe over alligevel. Der skal nok være nogle drenge, der er stærke nok til det. Eller mændene rettere sagt, ikke også? Der skal nok være nogle af dem, der er stærke nok til det alligevel. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Men jeg tror også selv med den beta, han kører med at komme ind i hjørnet, og man vil godt kunne vende der. Ja, sagtens. Eller komme lidt højere i sin eksekvering, så hun får lidt mere stabilitet i... Selma bliver kaldt af, fordi hun selvfølgelig glemmer at få foden på. For ikke lige etableret start. Ja, desværre. Dejligt at se, at dommerne er vågne til gengæld. Ja, det var jo... Jeg glemmer sjældent DM sidste år, hvor dommerne måtte over at hive... Jeg tror, det var Thomas ned fra væggen. Det er rigtigt. Ja. Den er altså ikke helt god. Nej. Sidste go. Bedste go. Begge på nu her. Ja, der kommer ligesom ikke... Hun får ikke nok sådan powered sig op i det greb, hun går efter. Og det er altså bare svært at holde. Man skal virkelig... Altså, ikke fordi det skal fortælle alting, men... Ja, det gør det svært. Når man men så er det hendes første DM som senior i år, eller? Ja, jeg er lidt i tvivl om, hvorvidt det er hendes første DM som senior, men hun har i hvert fald ikke været senior, altså jeg tror, max til hendes anden år. Ja, okay. Så Primola her på andet problem, og får lavet starten rigtig, rigtig fint. Ja, overvejer at komme direkte ud af zonen. Det ser sådan ud, ja. Jeg synes også, der er langt. Jeg var over og kigge på den tidligere, og ret sikker på, at jeg ikke ville kunne spære det der. Nej, men du er jo også kort arm. Ja, det er jeg. Det er derfor, det er et kvindeproblem, må det være. Ja. Hvis vi fik sådan en som Vilas på, der har både lange arme og lange ben, det kan godt være, at han bare kan spamme det. Ja, så havde det været for nemt. Ja. Ej, jeg tror også, det er jo nok også fint nok, at det er så langt, fordi så kan man ikke base break på den måde. Nu ser vi den tiltænkte beta. Det er godt set her af Vilas. Ja. Men spørgsmålet er, om det simpelthen er sådan en temposkift igen med, at du bare langsomt vender rundt, og så skal du bare springe til. Altså, jeg tror, han skal have mere fart på, end han lige viste der. Ja. Der skal være mere moment, når han får foden på. Øj, der bliver kæmpet her for Primola. Ja, man kan hun får også brugt den fod, som vi konkluderede, at den tidligere gruppe, som havde... Eller det første gruppe, jeg tænker på, men de brugte den jo stort set ikke. Nej. Den blev nærmest overset.
Jeg ved ikke, om Majbrit havde set den. For jeg er ret sikker på, at hun ikke brugte den. Nej, hun brugte den heller ikke. Men indtil videre har vi heller ikke set Primula gå hele vejen over med en hæl på den store blob. Så, det er rigtigt. Så der er jo muligheder for forbedring i hvert fald. Hun har også 2 minutter nu. Samme gør sig gældende her for Vilas, der liner sig op til at skyde af. Der skal i hvert fald, altså, man skal på en eller anden måde virkelig sørge for, at man kan skubbe op af, og ikke bare skubbe sig selv ud af. Ja. Og jeg synes, at vi har set i dagens finaler, altså at rutebyggerne har været virkelig dygtige til at ramme niveau. Ja. Og bare, har haft rigtig godt samarbejde, så jeg føler også, at der er blevet testet godt igennem. Der bliver kæmpet her for Primula, det er fedt at se. Rigtig, rigtig stærkt kørende. Så man kan få den hele vejen. Og så... det er... Taber den på sidste. Og pointene repræsenterer jo ikke, hun har været holdt fast. Desværre jo, så altså, der er jo ikke mere at komme efter, at hun går på igen. Ja. Spændende. Det virker optimistisk. Det virker meget optimistisk, fordi hun lige har brugt så meget tid i starten. Ja. Korter den også. Så må vi se, om Villa skal komme med. Nej. Katrine her var også en stærk kvinde. Hun har aldrig slået mig som den der er virkelig fysisk til gengæld. Nej, og sådan... Lidt afhængig af, hvad det er, mener jeg. Fordi jeg synes også, hun har overrasket nogle gange på nogle ting. Ja. Hvor hun har kunnet trække igennem, men... Rigtig, rigtig fin start herfra for begge to. Thomas har også gennemskuddet 180-drejningen. Ja, lige nu kan vi ikke se Katrine. Hun er godt på vej ud til zonen. Har ikke fået den endnu. Og Thomas, der har forvinden. Katrine er med. Thomas skal til at lave hoppet. For næsten stoppet sig selv jo også. Ja, men så er det netop der, hvor det er spændende at se, om han forsøger, altså holder fast i at prøve at stoppe. Kunne godt forestille mig, at han ville gå efter og køre padel på den der. Og se, om han kan få fuld moment på. Det vil i hvert fald gøre livet noget nemmere, end at skulle holde fast i et slut, eller et fuldstændig dual take, så slut i den. Men altså, kom nu, Thomas. Lad os se, om du ikke kan. Kom så. Kigger lidt rundt. Ja, men man skal lige tjekke, om man har misset et eller andet. Yes! Okay. Så er det altså Lone. Katrine Jensen stadigvæk i gang herovre med at prøve at kæmpe sig ind i zonen. Har 2 minutter tilbage nu. Stadig god tid. Ja, Thomas. Come on. Der er så fed stemning herinde, synes jeg. Jeg synes, publikum er virkelig godt med. Og energien. Nej. Det var skudt forbi nærmest. Ja. Men det lignede også, at om det var en konklusion af, at hans skud fra starten var lidt, altså for meget power, og han dermed gik efter det andet, eller han havde bevidst tænkt, jeg går direkte efter det gode. Det er svært at vurdere. Katrine kæmper. Kommer godt nok langt ned under. Det tror jeg ikke er en fordel. Men nej. Sådan der. Kom nu, Katrine. Det er lang tid at hænge på den væg der. Foden der poppede. Hun kiggede op på uret i forhold til, om hun har tid endnu. Er det en fordel, tror du, i forhold til at lige at få brugt sit venstre til at stabilisere? Jeg tror bare, hvis man går efter, at det er venstre-højre i de hvide der, at du automatisk kommer lidt tættere på væggen. Og jeg kunne godt forestille mig at skyde efter det anden sidste. At der kommer man for langt fra væggen, eller at svinget bliver for stort. Katrine kæmper for zonen. Ja, ej, der mangler lige det sidste juice. Ja. Det er mange forsøg. Ja. De hårde vilkår i klatring er jo, altså der er ikke særlig mange greb, der giver point. Du har en zone og en top. Og så er det ellers på forsøg, hvor du kan
nu miste point egentlig. Ja. Ved bare at skyde for mange forsøg afsted. Ja. Men jeg har altid synes, det var interessant, fordi man snakker jo om stil i klatring. Men det er jo ikke noget, der betyder noget pointmæssigt. Nej. Så altså, hvor meget du kæmper på væggen, eller hvor flot du klatrer, eller hvilken beta du bruger. Det er jo kun for tilskuernes skyld, at det er en pleaser, og det er fedt at se på, men pointmæssigt, så er det ikke det, der har betydning. Nej. Så at pigerne kommer så langt og kæmper så meget, som de gør på den her boulder, uden en top, så giver det ikke ekstra. Nej. Og det er jo på en eller anden måde lidt synd, fordi det kunne være sejt, altså, når man ser nogen, der kommer så langt og virkelig kæmper, at de også bliver belønnet for det, men altså, det gør de bare ikke. Omklatrere er taktiske i deres spil, fordi det er jo netop sådan en boulder her, vi kan se, hvor meget de kæmper for at komme igennem. Men hvor meget juice de så også lige mister, fordi vi er kun på andet problem. Ja. Og de skal have energi nok til 2 boulders mere. Ja, altså... Og kvinderne har jo stadigvæk en fysisk boulder. Altså, de har den pinke, vi så tidligere for drengene på U17 og U19. Og den er altså også meget, meget tung. Jamen, jeg tror ikke, den er lige så tung. Jeg tror, det her det er deres fysiske boulder. Den anden, det er mere sådan... Ja, det bevægelsesdynamiske. Men på overhæng, helt sikkert. Så mere fysisk end deres første boulder. Frederik er en af dem, der har prøvet med at vende ind mod væggen. Frederik er i hvert fald en af dem, man ved, der kan generere energi. Så altså, hvis nogen kan, så burde det jo næsten være Frederik, fordi han kan godt nok hoppe, han kan godt nok dyno, som man også ser der. Rigtig godt skud der. Jeg ved godt, at tiden løber ud, så altså, det skal også til at være der. Nasha virker en, som ikke er super stor fan af den fysiske boulder her. Nej. Har hun været over at hænge i sidepoolen? Altså den, man skal op og ligesom... jamen er det nummer 2 greb? Jeg er faktisk ikke sikker på, om hun har lavet den første bevægelse her endnu. Nej, men jeg tror ikke, hun har gjort det endnu. Nej, det var bare lige blevet tørret af, men... Nå, Frederik på igen her. Han har styr på starten, og fedt at se den her beta. Jeg synes også, det er genialt bygget. Især ikke, man kan se, at han har lavet den en gang, og nu skal han næsten ikke bruge særlig mange kræfter på at komme ind med, og lander den stabilt. Og skal jo faktisk heller ikke rigtig sådan tænke over bevægelsen. 6 sekunder igen. Tiden er sat i gang. Og det er man bare, altså man er bare nødt til at prøve. Der er jo ikke rigtig så meget andet for. Ja, igen, det er jo sådan en boulder, som vi også så i de tidligere runder. Så er der bas på. Beklager, at det lige er billedet, der bliver påvirket der. Det er jo sådan en boulder, hvor igen, jeg tror ikke, drengene bruger super mange kræfter på den her. Nej. Så det er værd at bare give det ekstra skud, især når man kan mærke, at man forbedrer sig. Ja. Men Liv er godt i gang. Her har vi hende også, vi kan se. Kom så, Liv. Hun har altid været imponerende stærk. Så hvor hun måske ikke er lige... hun har overset foden, ligner det. Ja, træder i hvert fald ikke af på den. Hvor hun måske falder lidt igennem på de dynamiske boulders. Der er... kan hun være klart overlegne på de fysiske. Ja. Jeg tror desværre, at hun har overset en fod, som betyder ret meget for, hvordan hun kan etablere sig. Altså var der noget mere at hente. Fordi at hun så sindssygt solid ud i bare den bevægelse der. Man manglede bare lige til den venstre fod der. Ja. Magnus får også fint kørt igennem den her bevægelse her. Så skal vi bare have resten med. Vi har også Liv på væggen igen. Vi kan ikke se det, men hun kommer rigtig, rigtig pænt igennem starten. Tilbage til Liv, jamen der kan vi se det. Hun er altså over her i blå. Okay. Ja, jamen altså. Kom så, Liv. Kom nu, Liv. Vis os, at man kan holde det her. Vis mig. Kom nu. Det er også tung stilling. Ja, altså...
der er jo ikke rigtig noget, der stopper hende fra at falde fra venstre, fordi hun er ikke langt nok op i rigtig den underklinge også. Det er som om, at hun manglede lige, det ved jeg ikke, en tå på hendes venstre side. Jamen, det er en brutal stilling at være i. Magnus har skud igen her. Og han har også gennemskuddet den her. Jamen. Sådan. Det er så sejt. Det er jo også noget, det jeg har set i hvert fald på Instagram, at han har leget meget med i Japan. Ja. De her koordinering og... Altså, det er jo i hvert fald en af hans kæmpe store spidskompetencer, som du siger, Michelle. Altså, bare det at være i Japan og larme sådan noget, der betyder jo, at han har fået en helt anden 0,1 point mere end Magnus. Men, spændende. Den er jo også lidt speciel nogle gange, den her opdatering her. Så nu må vi se. I hvert fald, vi mangler stadigvæk lidt liv med 20 sekunder endnu. Ja. Har altså vist nogle ret fin progression på den her. Altså, solid forsøg på det her. Okay, ja. Det der kunne godt lade sig gøre. Så er vi ude i noget. Kom så, Liv. Okay, 10 sekunder. Kom nu, Liv! Kom. Vis os en top. Kom, træk vejret. Ej, og hun når ikke at toppe det. Hvor er det sødt. Men hvis hun da bare havde set den underkling, altså match på lidt tidligere, så havde den altså været der. Sådan der. Thijs er i hvert fald fint inden den her bevægelse allerede nu. Yes. Ui. Og han tager en lidt anden tilgang. Det ligner ikke, at han går efter det dynamiske. Med hans forser inden for klatringen. Han plejer at være god til at skyde sig ind på sådan nogle problemer. Katrine er i gang her. Jeg tror, det er andet forsøg, og prøver også at gå direkte fødderne med efterfølgende. Hun er jo en høj en, så jeg forstår godt, at man tænker det. Altså, det er helt bestemt. Men jeg tænker da næsten, at den der match i underklingen, det må da også være noget, der kunne lade sig gøre for hende. Helt bestemt. Jamen, jeg tror sagtens, hun kan lave den her boulder. Stadigvæk 2,5 minutter tilbage, så der er masser af tid at gå godt med. Thijs. Det var så meget at låne ud over for ham. Ja, han kommer godt afsted, synes jeg. Og Katrine, hun kan simpelthen vingspanne. Hun kører reach. Ej. Ja, præcis. Altså, jeg tror virkelig, det er spændende at se, om hun holder fast i den beta. Thijs er i gang igen her. Nemt på starten. Ja, fint ind i. Katrine har lige taget lidt flydende kalk på, så både en taktisk beslutning og også en god måde lige at få en pause på. Thijs har et godt forsøg igen. Overhovedet ikke, men han får da mor, der får skabt noget energi. Han kommer rigtig fint afsted, og det er meget lidt, der lige mangler. Katrine kører fortsat på. Kom så, Katrine. Ja. Fint. Man skal så enten gå direkte efter volume. Det er tungt. Den er også fed. Ja, så vil man næsten skulle have fod til hånd for at holde det. Ja. Men jeg har ikke set hende kendt som at køre de der smidige betaer. Nej. I nogle af positioner i hvert fald. Men som en tidligere fodboldspiller, så kan man vel ikke bebrejde hende så meget. Hun sparer kræfter. Ja. Men hun har også fået zonen, så... Hun har stadigvæk en førsteplads, så på den måde... Og for mig var det selvfølgelig lang tid siden, hun har været på. Det er jo... ja. Hvad er det? 24 minutter siden, hun sidst har klatret, så hun har i hvert fald... hun har fået sin pause. Sådan er det jo selvfølgelig for dem alle sammen. De får en sindssygt lang pause her, men det er også... det er nok også nødvendigt efter nogle af de kampe, de tager på de her boulders her. Det er rigtigt. Det er nok god efter den fysiske boulder der. Vi har jo set det her problem før, i hvert fald for dem, der også har været med os her i de tidligere finaler i dagens program. Fedt at se hendes første initiativ.
Og det var den her boulder, vi tidligere snakkede om, at det var nok ikke den, man har 10 forsøg på. Nej. Bare fordi det er balance. Den er relativt lang. Det kommer selvfølgelig an på, hvis man vil med at falde af sådan forholdsvis tidligt. Det er rigtigt, ja. Startbevægelsen kan man nok godt skyde 10 forsøg på. Altså indtil videre har Maj-Brit i hvert fald... der er masser af tid at arbejde med i hvert fald. Eller for den sags skyld, de der 30-40 sekunder på at rejse op til det punkt der. Ja. Men altså, kommer der fint i gang, det må man give hende trods alt. Det er jo et spørgsmål om at bevæge sig over og holde balancen, som vi også så for herrerne på deres første problem. Måske lidt nemmere her, fordi det er en større flade, men derfor er det jo stadigvæk et balancegang og balanceakt. Det er jo ikke nemt. Og altså, den slupper meget. Der er et greb lige ude foran en, men det er måske ikke lige den rigtige rækkefølge endnu, at man... det er ikke den sekvens, man skal følge. Nej. Men jeg tror også, jeg ved ikke, om det er for alle, men jeg har en idé om, at de fleste klatrere føler sig mest sikre, når de har noget at holde fast i. Det tror jeg er meget universelt for klatrere. Altså, jeg vil blive over til alle de der... Hvad hedder det? Open Fridays, eller... Nej, late nights. Late nights, ja. Ja, der kunne man lige høre, at jeg kommer ikke tit i. Men der føler jeg i hvert fald, at der tit er det der no-hands slap. Men ja, det er det her, vi har set fra de tidligere grupper i hvert fald, at de bevæger sig ned med armen først. Det så pænt ud her. Jeg vil gerne have hende hen til den her zone. Også bare for hun kan føle, at hun stadig lidt er med i konkurrencen. Ja, 5 sekunder. Kom så, Maj-Brit. Ja. Og skulle balancere med sit tyngdepunkt. Ja. Og det er selvfølgelig en essentiel ting i klatring, men altså, de fleste klatrere kan jo snyde det lidt med at have stærke fingre. Yes. Eller en ordentlig overkrop. Selma til gengæld. Ligner en, der godt kunne være lidt komfortabel i det her. Her for herrerne er den her blevet lavet om i forhold til de tidligere alderskategorier. Så der er dele af den, der er meget lige det, vi har set tidligere, også bevægelsesmæssigt. Men en del tungere, fordi de har fjernet nogle greb, og de greb, der så er erstattet, en del mere slukket. Ja. Jeg er lidt spændt på at se, om vi kommer til at se flere forskellige betaer på den her travers gennem taget. Altså om nogen, de går først til zonen, eller om... Nej. Altså det er meget straightforward. Men sådan er det vel mange komplekse boulders. Men det er måske rigtigt. Men der er også nogle, hvor der kan være nogle key features, og hvis du ikke lige får den rigtige sekvens i hænderne, at det er bare 10 gange tungere. Ja. Men altså Mikkel, han er i hvert fald på vej igen. Samme her gør sig gældende for Selma. Prøv at se, om hun ikke kan få lidt at trække i hernede på den her volumen. Ser rigtig, rigtig godt ud. Rigtig lovende her for Selma. Jeg skal bare passe på, at hendes hofter ikke overroterer. Ja. Jeg synes, man ser mere i den her gruppe, at folk lige tager tiden til at trække vejret. Ja. Og ikke rusher. Altså 5 forsøg på de første 30 sekunder. Ja. Men der bliver tænkt en del mere. Se, hvor fint. Ja. Kom nu, Selma. Rigtig, rigtig flot. Og som sædvanligvis kan man høre Carla Elund i publikum, der virkelig kan råbe igennem. Hæpper på sin holdkammerat Selma rigtig godt forsøg for... Kom nu. For begge to. Ja. Ej, sådan der. Der er zone her for Selma. Lige foran os rejser Carla sig faktisk også og begynder at hoppe og danse. Så altså, der er nogle holdkammerater, der virkelig vil have, at Selma hun klarer den her. Kom nu, Selma. Rigtig, rigtig fint. Jeg tror ikke, hun har et skud mere, så... Nej, det skal være nu. Det er det her forsøg, hvor det bare skal have all in. Kom nu, pas på med hofterne. Kom så, Selma. Ned med foden. Ja, det er svært at se foden. Ja, man kan ikke rigtig mærke den nogen steder. Sådan der. Kom nu, Selma. Kom nu. Så skal der være... Kom nu, 5 sekunder.
Kom nu. Nej! Vi har jo 2 danske rutebyggere og 2 franske rutebyggere til den her konkurrence her. De samme franskmænd, der også byggede sidste år. I hvert fald den ene af dem, Florian Escoffier. Ja. Hvis jeg siger det rigtigt på fransk. Ja. Ja. Jeg kan ikke udtale det. Je parle un petit. No. men i hvert fald, nu er det jo andet år, han bygger til DM, så han kender jo niveauet bedre og bedre. Ja. Og altså, man må da sige, at han virkelig formår at lave et rigtig, rigtig godt produkt i år sammen med de 2 danskere. Helt bestemt. Jeg synes, de har... de har virkelig formået at lave et fedt show, men også ramme niveau. Altså, vi har ikke haft problemer i hele aften, hvor man har kedet sig eller tænkt, Ja, og alle har kunne vise, hvad de har været sindssygt stærke på. Ja. Og så også blevet udfordret på, altså. Ja, Primoen er i gang her rigtig godt fra start. Hun er jo også en virkelig dygtig teknisk klatrer. Rigtig flot her, og hun har læst problemet. Men i hvert fald se hun... Ja, skal bare passe på, hun ikke sparker sådan en fødder af, som det måske ligner lidt, hun er i gang med. Og vi har også Vilas her. Anden eller tredje skud er lidt i tvivl om, men han har fået en zone. Meget på lidt lang rækkevidde, men så jeg ved ikke, om det er den bedste løsning. Nej, men altså... Men det er en zone. Ja. Yeah. Jeg går i hvert fald stærkt ud fra, at han har været oppe og haft hånden på 2 gange. Ja, men den er også kommet på nede på scoren, så altså indtil videre en forløb i 3. plads for Vilas, og altså... Godt at have lange arme. Det er rigtig godt at have lange arme. Jeg er lidt i tvivl til gengæld med den. Beta han. Vil du også have min vægt? Fordi altså, det vil jeg gerne have med. Ej, jeg tror, der kommer nogle styrker også ved at ikke have den længste rækkevidde. Mange mænd, hvor man kan se, at de har både højde og rækkevidde, at de har nogle kæmpe udfordringer, indtil de får opbygget en styrke og kontrol i det vingefang, de har. Ja, og altså for den sags skyld også i resten af kroppen. Ja, altså så kan det være en kæmpe force. Jeg synes også, der er mange topklatrere, jeg har set i bouldering. Meget store figurer. Ja. Ikke så meget på kvinderne. Nej. På toppen. Der er de faktisk meget petit. Ja. Nu har vi Katrine og Thomas med herinde. Og Katrine Jensen, jamen altså, fik ikke en zone på nummer 2. Den kæmpede hun meget, meget for. Og hun fik den da, zonen, gjorde ikke noget, der er blevet tildelt i hvert fald, når man kigger på scoren. Nej, det kan jeg godt se. Jeg tror også, jeg tror ikke, hun var ude og hænge i den. Nej, det kan godt være, hun bare fik gået efter. Ja. Men altså, jeg lader mig gerne rette. Det har været en lang dag. men en god start for Katrine, uanset hvad. Og det samme gør der så gældende her for Thomas. Rigtig start. Tænker også, det må være. Altså, det er en boulder, der ligger til sådan en som Katrine. Og til Thomas her, når vi ser. Så han er jo også virkelig stærk og er sådan en, der kan bevæge sig i det her. Rigtig, rigtig fint på starten her. Der sidder en lille greb, altså en chip under den næste volume, han ikke lige valgte at gå ud til. Ja. Jeg tror, det er tanken, at man skal ud, have den chip, etablere sig igen, før man går i næste. Det så i hvert fald, det så meget langt ud, og det er ikke den værste slupper, det er heller ikke den bedste slupper, det er den sidste greb her. Og det vil ikke være usandsynligt, at man ikke har set den chip. Altså, at man ikke... Han buster den. Han har spottet den. Jeg tror også, han så den, mens han hang der, og man vurderede, I hvert fald, nu er det bustet igennem. Thomas, han tager sig en lidt taktisk pause med at tænke det hele, lige få gang i planen. Der bliver masseret nogle underarm også. Ja. Men det er jo igen sådan en bold. Altså, den er fysisk. Selvom han fik det ikke til at se tungt ud, den er fysisk. Så det er heller ikke sådan en boulder, man bare vil hoppe på 10 gange. Altså, så bliver det dårlig kvalitet. Så igen, taktisk spil. Ja. Katrine er på her.
Ser lidt presset ud. Ja, men, ligner ikke, hun nyder det her show med at gå på fødderne her. Men, kom nu. Lidt længere, Katrine. Kom nu. Kom så, du skal trække i det. Det er stadig trukket vejret. Ja, vil gerne have sine fødder lidt længere med. Og, ja, det er ligesom meget rigtig fin justering her med at få drejet højre foden. For netop at kunne åbne lidt med i hoften for den her bevægelsesfrihed. Ja. Det ser rigtig fint ud. Men lige når hun ryster rigtig meget. Og ikke ligefrem bowleren, man har lyst til at ryste rigtig meget på. Nej, jeg sad og tænkte, det er ikke bassen den her gang. Det er, der er lidt shaky legs her. Den indre bas. Ja. Men altså, har heldigvis fået hendes kalkpose med, så altså, det er jo en god start. Nu skal vi bare lige have det med. Kom så, Katrine. Vi skal have resten. Kom nu. Sådan der. Her. Altså, hun kan få foden op, men jeg er lidt bange for, at det er en... hun låser sig selv med den position. Altså, hun er nødt til at have en åben hofte. Nej! Ja. Det er der et skud mere i ham? Jeg tror, han bliver nødt til at gå efter den her top, hvis han skal... Det gør han ikke. Nej. Beslutter sig for det. Nej. Også optimistisk for Katrine. Det tog hende lang tid at komme der, og nu skal hun godt nok bevæge sig hurtigt for, at det kan lade sig gøre, men altså... Mirakler kan jo ske. Vi er så meget hurtigere den her gang. Mere for os at se kan hun hoppe direkte herfra måske? Jeg tror næsten, det er det, der skal til jo. Kom så, Katrine. Ej, desværre. Altså, Max kan gå ind og få en zone også på den her. Så altså, Katrine Jensen har gjort sig en rigtig stor tjeneste med det her. Nå. Frederik. Stærk gut. Skal vi se en top for ham? Han ser jo stabil ud indtil videre. Ja, jeg hænger jo sådan set også bare i armene. Altså. Det tror jeg ikke må være med vilje. Der er fodslip, der lige gjort det lidt tungere. Ja, ser rigtig fint på start her. Står meget... Så skal der i hvert fald lidt mere fart på, når hun skal ind over. Ja, det har jo set ud som om, at dem, der ligesom har klaret det bedst, har stået meget langt til højre og meget langt ude på volumen. Ja, altså på nærmest spidsen der. Ja. Og hun har også sat foden lidt bedre den her gang. Og Frederik har skud mere, men ikke... Ja. Tæt på. Men altså, jeg kunne virkelig også godt tænke mig at se, hvad der sker over Frederik, fordi nu er det anden gang, vi lige får kamerapanorering tilbage, hvor at den bare hænger i armene. Så altså, der må ske et eller andet derovre, der i hvert fald ikke skal ske. Kom så, Jascha. Tæt på. Frederik med igen her. Fint fra start. Så vi også lov til at se med her på video. Sådan. Skal vi se, hvad det er, der sker? Det hænger også. Han prøver at gå for zonen. Ja, vi har jo ikke rigtig set hans andre skud. Det er også en lidt dårlig position for, hvor vi sidder her, når kameraet ikke lige er på ham. I hvert fald, når han har fødderne ude i taget. Ja. Vi har set en af de andre deltagere, som godt kunne have fødderne tilbage på væggen, de starter på. Ja. Og nå zonen. Det tror jeg for den sags skyld også godt, at Frederik han er jo ikke en lav herre. Nej, altså. Sagtens. Jeg tror bare ikke, han ser det. Nej. Og så ved jeg ikke helt, om han bare er lidt låst i mulighed for... Ja, men altså det her, det er en justering. Ja. Men ikke nødvendigvis en rigtig justering. Sådan der. Og man føler, man bare lige skal træde ind over, og hver gang så mister man lidt balance. Men jeg synes stadig, hun står ret tæt på væggen. Men altså alligevel ikke lige så langt ud på volumen, som jeg synes, det er det, jeg mener. Katrine, ja. Nej, altså det er det, jeg mener med at stå tæt på væggen. Ja. Og det kan altså godt betyde meget i forhold til, hvor let man kan få balance, når man så træder op. Jeg er overrasket over, at han ikke prøver at tage grebet. Det mig lidt, fordi Williamson fik jo en zone. Ja, så, det kan meget vel være, at... toppen stadig har større pointgivning. Altså har givet mere. Ja,
Men i hvert fald... Magnus Magnus er fra start her. Også en stærk klatrer, så altså det her kunne også vel være noget for ham. Ligner i hvert fald en, der har god overskud allerede. Og det her det er en zone for ham. Han får klatret sig rigtig godt ind her. Sådan der. Pænt set her. Og han går også efter grebet der. Vi desværre så, at Thomas han valgte ikke at gøre, og ikke rigtig havde mulighed for at komme videre. Ja. Kom så, Magnus. Jeg skal bare lige have en top med. Så skal han bare lige have spændt op også. Meget stabilt. Sådan der. Et flash her fra Magnus. Det er fandme stærkt. Smider ham op på en foreløbig førsteplads, der bliver meget svært at vælte ham ned fra. Ja. Så skal vi bare lige have liv med. Og der er jo faktisk kun gået et minut, så... Liv har god tid. Og vi har god tid til at holde øje med, hvad Liv hun gør, og hvad hun ændrer på undervejs. Hun bevæger sig langsomt herud. Ja, den her volumen. Ligner også en, der synes, det er træls, ligesom Katrine. Ja. Ja, men både og. Jeg tror egentlig, hun synes, det er sjovt. Altså, noget af det, jeg godt kan lide ved Liv er, altså hun ligner en, der har en fest. Ja. Altså, når hun er inde på væggen. Rigtig, rigtig flot her. Så bevæger sig godt igennem. Ja, med lige at sætte neglene, tror jeg, det er på den her volumen her. Det må man godt. Ja, altså... Man må, det må man, hvis man kan få neglene ind, jamen, så gør man bare det. Hvis man kan få mere ind, jamen, så gør man også bare det. Ja, det er vel stadig på væg, og volumes må du ikke tage i boldhullerne. Nej, man må ikke sætte fingrene i boldhullerne. Du må godt sætte fødderne i. Må man godt det nu? Det må du godt. Okay. Hvis du kan, vil du mærke. Ja. Men kun i volumes eller også på væggen? Også på væggen. Ja. Jeg er i hvert fald ret sikker på. Jeg lader mig meget gerne blive rettet i chatten, hvis der er nogen, der kan det. Og jeg kan se, at der er i hvert fald en, der skriver, at Magnus er et bæst. Det er vi i hvert fald fuldstændig ret i. Nå, Liv. Rigtig, rigtig flot her. Det er næsten også lige før det skal være skuddet, for man bruger rigtig, rigtig lang tid. Men kom nu, Liv. 1 minut. Kom så. Ej. Hun er på væggen igen. Ja, altså det vil være næsten være fjollet ikke at prøve at gøre det igen, når hun nu er der på. Men altså, det skal sidde der, og det skal sidde der hurtigt. Og hun har ikke tid til at falde af, fordi det skal bare være med det samme. Man bruger også meget tid bare lige på den her ene her. Og overrotere, og jeg tror ikke Liv har... Det er optimistisk op på igen, men det gør hun. Ja, det var... Det synes jeg har været et tema for dagen. Der er ikke særlig mange, der har stoppet. Nej. Altså, uden lige et sidste forsøg. Ja. Ej, men der er ikke lige fokus. Jeg er ikke blevet skubbet af på nogen, fordi der er ikke nogen, der har fået en top på den her. Der er kommet zoner. Så altså, Katrine Jensen er ikke langt bagud. Liv er heller ikke langt bagud. Altså pointmæssigt ligger det faktisk ret tæt stadigvæk. Ja. Men altså, med en zone hiver Katrine Selling sig trods alt lidt længere foran, og med en top, jamen så er hun ret solid i føringen. Ja. Men lad os nu se, hvad hun kan. Samme gør sig gældende for Thijs. Jeg tænker, det er også en bowler, der godt kunne ligge til ham. Med den her fysiske aspekt. Ja, han kører også reach i beta for zones, altså første skud her. Det tror jeg også betyder noget pointmæssigt. Ser rigtig stabil ud. Sådan. Kom så, Thijs. Så skal vi bare lige det sidste med. Kom nu, Thijs. Han får ikke rigtig fødderne med, ligesom vi så Magnus gjorde. Ja, så meget position hans position var, han var lidt for lav med fødderne. Så jeg var bange for selv, hvis han havde fået fingrene på toppen, og så kunne han godt glide af med hånden på slutgrebet. Katrine her. Ud af hans zone. Hun ser heller ikke særlig komfortabel ud. Det viser jo også lidt, altså der det er ikke walk in the park. Nej. Den her travers. Der skal i hvert fald noget fokus på, det kan vi godt se i Katrines ansigtsmimik, at der er
der er dyb fokus. Ja. Se om hun kan få top mere. Så er der 2 minutter tilbage. Der er stadig fin tid her for hende. Hun bevæger sig hurtigere end mange af de andre Ja, og på hele den her sekvens. altså, hun har sin kalkpose med sig. Hun har også tiden til at give sig, eller muligheden for at give sig tiden til at komme i position. Kommer hurtigt over med foden. Så jeg skal vi have skubbet os opad. Kom nu, Katrine. Op her, ja. Ja, tak. Det er stabilt. Og det er simpelthen en top her til Katrine Salling, som vi sagde. Et rigtig, rigtig godt skud for Katrine Jensen på det sidste, og et meget dårligt skud for Katrine Salling, for at altså det skulle lade sig gøre, hvis Katrine Jensen skal overtage. Jeg tænker, Katrine skal jo ikke have noget på det sidste, så. Nej. Og Elsie skal... Måske Jensen skal jo have... Nærmest altså en flash. Ja. Thijs, hvis han skal... viser vingefang her. Altså... Ja. Stærkt klatret. Og hvis han skal holde sig inde i topmedaljefeltet, jamen, så skal han altså også have den her. Ej. De mere fysiske føler jeg. Nu må vi se. Men helt sikkert, vi har jo set nogle af de yngre drenge på. Med lidt forskellige betaer. Der er lige kommet et ekstra greb på. Ja, en ekstra køb. Og altså, med det her spænd, man kan lave her, så er det jo... Altså, man kan godt klatre sig til det her hop her. Og det behøver man næsten ikke engang. Første forsøg her. Gode skud og ved lidt, hvad hun kan forvente. Ja, ved hvordan grebet er. Og altså, zonen er i hvert fald... den tænker jeg næsten er garanteret, så er det et spørgsmål om, hvad med resten. Kom så, Majbert. Yes. Flot. Lad os se, hvad sker der her? Skal hun op og lave det her pres ind i volumen, som vi så nogle af de yngre drenge gøre, eller kan hun simpelthen generere nok hop til at bare gå direkte op i den? Det ved jeg først Storm her. Maja Britta på igen. Rigtig fint. Første hop er ikke et problem for hende. Se, hvad hun går med her, om det bliver... Hun prøver den her beat. Fra den vinkel, vi har... Og jeg tror, det er lidt mere en rigtig vinkel, der ser den godt nok meget, meget langt ud. Men jeg har siddet og tænkt, om man kan stå på de crimps, hun holder i. Altså, ja. For netop at kunne få lidt mere power opad. Det er i hvert fald ikke noget, hun har prøvet at arbejde med. Altså. Nej, vi så heller ikke nogen af de tidligere runder stå på andet end det store greb dernede. Ja. Men umiddelbart, jeg tror ikke, vi kommer til at se for mig, Britt, om man kan stå i crimpsene. Jeg tror, hun ligesom har fixeret sig ind på en beta nu, der bare skal prøve at se, om det ikke kan fungere. Ja. Man kan heller ikke rigtig se på... Ja, man skal lige hoppe til startpositionen nærmest. Ja. Eller hoppe sig ind i. Og så altså, ligner det umiddelbart, at det er en paddle-landart. Ja, jeg har tænkt... Udenfor. Lige den her nåede jeg ikke... Jeg tillod mig ikke at genere rutebyggerne mere end nødvendigt, så jeg ved ikke, hvad deres tiltænkte beta er, men jeg kunne godt... jeg tror, jeg vil gå med... Okay, vi kan bare holde fast i det, hvis man er stærk. Ja, okay, men det kan man selvfølgelig også. Meget mikroskopiske fod, man lige kan se lidt til højre for volumen. Ja, jeg håber, de har spottet den. Ja, der er sådan, altså... Jeg forstår godt, at seerne derhjemme ikke har spottet. Der er noget, der ligner, at det er... En lille bitte fod, ja. Ja, en fjerdedel af en pegefinger-agtig noget, altså. En Selma på væggen her, hun er godt fra start. Jeg har også set beta og hvad der er tiltænkt der. Mangler lidt højde. Ja. Det tror jeg også bliver svært at holde. Ja, især fordi, fordi svinget så bliver langt. Ja, ens tyngdepunkt kommer meget langt venstrefra. Ja. Men han er jo en stærk klatrer, så det kunne godt give mening. Det er han.
Men han skal selvfølgelig også have energi til at komme videre. Jamen, han har også øjne på toppen. Ja. Han tror på det næste her, så han har børstet begrebet videre. Selma på igen her. Samme tilgang som Maj-Brit. Mikkel kommer ud i det med sving og nærmest helt udstrækt i skulderen også. Ja. Han mangler i hvert fald lidt den, der stopper ham fra at rotere over. Og, altså, ja, om det er aktivering i underkroppen, man får foden også på væggen, eller... Ja. Det kunne godt være, at det var foden ud på den der lille chip, men altså, at koordinere så meget, det er også svært. Ja, vi selv med, at der også har tænkt, men det er åbenbart ikke oplagt med en høj fod. Nej. Men der kommer ikke nok kraft op. Det så faktisk meget mere realistisk ud. Ja, vi så det ikke på kameraet, men Mikkel fik faktisk sin venstre hånd med ud på slåbånden. Og også selv føler han, at det er noget, han kan lave. Ja, så vi må da håbe, at vi ser mere af Mikkel i fremtiden. Det kunne være fedt. På den tilgang, men han tænker matchet, som vi har snakket om. En match den, og så gribe. Men det er også en mere moderne tilgang. Det er det. Så det er jo klart, at Vilas, der har fået det med lidt mere ind fra modersmælken, måske vil være vant til det. Primula, som er 1 minut brugt, jamen altså begge atleter har ikke været oppe at få zonen endnu. Anden forsøg her fra Primula. Ja. Ja, ikke Vilas med på kamera, men han har også et skud. Man formår ikke helt at få nok sving. Godt. Også på sidste runde nu. Man kan måske godt fornemme, at der skal spares lidt på skuddene, for at have fortsat kvalitet. Og vi viser sig igen her, som prøver at få lidt mere sving med den her gang. Ja, jeg prøver så frem med pogo-tilgangen, men kommer helt op i zonen. Okay. Ja. Jeg tror ikke, det er en godkendt zone, men det er så... Det ligner i hvert fald en, der lige får taget sig en god pause nu her. Ja. Så han ikke bare rusher på igen. Primula kæmper stadigvæk for at få zonen herovre, mens vi ser Vilas gå på. Skipper godt nok væk fra Vilas. Lad os se, hvad han gør med pogoten. Han har lidt problemer med forhold der smutter i forhold til afsæt. Ja. Og Primula er over på den anden side. Får zonen. Får ikke mere end det. Så er det nu. Kom så, Vilas. Sidste skud muligvis, medmindre nogen de lige falder af her. Sidste sekund. Kom så. Primula kommer rigtig fint afsted. Ikke nok. Det kan det helt sikkert. Vi skal i hvert fald, jeg håber i hvert fald, at vi får lov til at se en top på den her. Nu er både... Jeg har store forventninger. Katrine og Thomas er på gang, og altså man må sige, Thomas har da fundet en lidt mere kreativ måde at gøre det på. Sådan der. Ja. Det så stabilt ud. Jeg tror ikke, det var det, der var tænkt. Kom, Thomas. Vis os en top. Yes. Nej! Fuck. Det så ikke godt ud. Han ligger sig ned igen. Der har en virkelig, virkelig slem fald. Ja. Han er oppe og sidde igen. Kom så, Katrine. Godt. Vi prøver at få hæppet Katrine op her, på trods af stemningen. Og rigtig flot skud i forhold til de andre. Hun formår få lidt mere kraft. Vi ser ham ikke på væggen igen. Det vil jeg være meget overrasket over. Men han har overskud til at smile. Ja, men han skal have hjælp til at rejse op. Jeg tror, han får en arm for at komme ud. Men det ligner helt klart, at der er sket et eller andet, der skulle være sket. Ja, han kan i hvert fald ikke gå, så han får en hånd her. Så jeg tror ikke, at der er så mange, der kan komme ind og virkelig rocke ved den her anden plads her. Så skal det være... Ja, Liv, hvis hun får en top, kunne godt komme ind og rocke ved den. Men det skal være en top for Liv. Folk kan give den fuld gas. Ja.
Det er lidt... Der er ikke noget at spare nu, eller det er ikke værd at spare mere på kræfterne. Det skal ligesom være nu, det kører her. For Katrine kommer fint op. Kom så. Hun har 25 sekunder. Giv et ordentligt skud for genereret det kraft. Kom så, Katrine. Ja. Thomas' top, fordi det er så godt nok nemt ud for ham. Men en held. Jeg håber ikke, at vi ser en ulykke på samme måde igen. Ikke flere fald, tak. Nej, vi har ligesom haft nok ulykker allerede nu her i aften. Vi havde jo også en tidligere til hvad hedder det? April, der er inde at få undersøgt sin ankel. Ja. Og vi havde en i kvalden, hvor der også havde en skade. Så altså, vi håber da, at det er færdigt nu. Ja. Trods alt sidste bowler, så jeg kan vide, om der ikke er en god sandsynlighed for det. Men Anyasha liner det her skud op. Frederik liner det også op. Han går med dobbelt nemmere, end det vi har gang i nu her. Altså, ja. han fik i hvert fald til at ligne en meget blå bowler lige pludselig. Det var breaking beta i forhold til, hvad der var tiltænkt. Det er jeg ret sikker på i hvert fald. Ja. Klatrer, så altså, det burde jo kunne lade sig gøre. Ja, både på rent fysisk er han stærk, men også han er dygtig på det dynamiske. Ja. Så altså det her, det ligger jo til ham. Altså det skal... det skal til at være nu ser vi samme beta her som Thomas'. Fedt. Kom nu. Rigtig fint. Og så ingen ulykker, ja tak. Kom så. Det er alligevel tungere på topderen. Ja. Falder i det mindste ned på en god måde, så altså, om ikke andet kan man trække vejret igen. Men ja, altså, fik ligesom ikke kølet armen nok rundt, så han skubber bare sig selv tilbage igen. Yasha liner skuddet op. Fedt at se, at hun er kommet til zonen her. Især hvis man kan netop se det positive i det, og bare få læring til, om hvor skal der arbejdes på. Ja, 20 sekunder tilbage. Frederik han siger tak for kampen, men ikke mere. Nej. Og altså, pointene må jo passe. I hvert fald nu, når jeg kigger på det, så Frederik Wiberg har ikke fået en top på nummer 3, som Magnus har, ifølge scoren, så derfor vil det kunne være fedt lige at se en top alligevel. Helt sikkert. Faktisk for begge problemer. Magnus, stærk, går efter... Ja, vi får ikke lige set Magnus på videoen, men han prøver lidt sammen med den lille campus beta med at prøve at spande til zonen. Liv først. Flot skud her. Ja. Stabilt op til zonen. Får lavet en fin sådan flagging-bevægelse. Ja, der var lidt Janja-stil over det. Ja. Nu har vi Magnus med alternativ beta, som skipper et greb. Er han skippet den kæmpe boulder, eller slupper her? Kom så, Magnus. Se om vi kan få en top fra ham også. Det ser stabilt ud. Ja, tak. Det er... Om ikke. Det tror jeg ikke på. Hvis det er den her form, så... man skal næsten spørge ham bagefter. Var du faktisk jetlag, eller var det bare for at psyke dine modstandere? Ja. Nå, Liv. Liv kæmper stadig. Det får det til at se meget fysisk ud, det her. Ja, tak, Liv. Kom så. Rigtig flot her. Yes, Liv. Stadigvæk med 1 minut og 45 sekunder. Ja, det er svært for hende at eksekvere noget... At i hvert fald man næsten altid gode hænder, når man kommer galt til skade. Eller også så viser det bare, at de fleste klatrer faktisk virkelig nørdet. Ja. Altså, det kan også bare være en utrolig nørdet sport. Ja, der er også mange IT-folk i klatring jo. Det er rigtigt, ja. I hvert fald i Aarhus. Det er bare, vi er bare en bunke nørder. Ja. På godt og ondt. Nå. Kan vi få lidt mere power fra Liv? Kom så, Liv. Okay. Hun søger lidt alternativ beta, men jeg tror, det bliver svært at skulle gøre andet end flyve. Nej, ikke nok power der. Vi mangler lige kvinderne. Ja. Og hvis en skal give os, så er det jo næsten til tiltælling. Ja.
Er det kvindelige felt, så er den her boulder nok den, der ligger, altså, hvor den ligger bedst til hende. Ja. Ja, får også fint zonen her. Rigtig fint fra starten her. Skal vi bare lige resten med. Kom så, Katrine. Ja. Det så egentlig sådan lidt shaky ud, indtil han bevægede sig på sluppersene, hvor jeg tænkte, der var stadig masser af power og var op med hånd på zonen. Jeg er ret sikker på, at han ikke fik zonen, men tæt på. Så har vi lige et totalbillede her af begge to. Theis hopper på slupperen. Prøver at... Også efter det her spanning. Ja, dobbeltkastene videre. Katrine prøver 2 hænder på greb. Theis, han er klar igen her. Sådan. Kom så, Theis. Ja. Så er du også betaen her med høj fod. Og holder stærkt på. Så skal vi bare lige have sidst med. Får vi en top her. Ligesom de andre. Altså. Jeg er ked af det sidste bolus, vi skal til. Jeg er glad for, at vi ikke skal se flere mænd på den her bolus. Jeg synes godt nok, at min nerver sidder helt ude på tøjet. Ja. Det er aldrig rart, når... om det så også er, fordi folk er lidt trætte, eller om det er vitterligt bare det her med, at folk giver sig 100%. Ja. Og altså, man må også sige, at... Det er en risikosport. Ja, og man må også sige, at problemerne, de ender altså også ret højt op. Det har vi også snakket om, at... Men altså... Jeg ved ikke, om det bliver filmet, men det er netop det, jeg mener med Theis. Altså, han har altid været god på det dynamiske, aldrig været bange, og han har en evne til at bare lande på ryggen. Ja. Alle os andre ville få en kæmpe mavepuster. 30 sekunder igen. Sidste forsøg her. Ja. Se om vi lige kan få det sidste fokus. Der bliver kæmpet, og der er koncentration i ansigtet begge to. Theis. Katrine giver alt, hvad hun har. Gode forsøg, men simpelthen ikke lige nok. Jeg tror, hos kvinderne, jamen, vi har jo simpelthen Katrine Salling øverst, efterfulgt af Katrine Jensen, og så Liv Gyllenborg. Altså dernede efter, så kommer det ligesom fordelingen. Over hos herrene, jamen der har vi Magnus Irslev, der suverænt ligger i toppen. Og derefter har vi Frederik Wiberg og Theis Elfenbein Thomas. Kommer over på en 4. plads. Jeg tror, han kunne være kommet højere op. Det der fald der... jeg tror, han havde fint klaret sig uden faldet og stadig en 4. plads, tror jeg. Ja.